Er det? Ja. Men vi ligner hinanden så meget. Så det er faktisk min far. Og der vil I ikke være bange, var I ikke der med. Så det er rent, når du ser det, så ligner det. Vi ruller op på torvet nu her lige. Det må godt se lidt godt ud. 2 og 2. Helt ordentligt. Vi ruller op til portalen, og vi bliver skudt afsted. Vi kører ned langs Kongensgade. Og så når vi kommer ud fra byen, så standser vi lige op, og så deler vi op hold 1 og 2 foran, og så 3 og 4 bagved. Men det gør vi først ude, når vi kommer ud af byen, okay? Ja. Ingen politi på i år. Han har haft stylist på. Filmer du i en røv hele vejen? Fedt. Se op. Jamen, det ser rigtig flot ud herfra. Jeg må sige, at det rykker lidt i cirkushesten, hvor Inger kan være med i år. Og det er der jo mange grunde til. Dels så skal man virkelig tænke sig godt om, inden man siger ja til sådan en tur her. Mange af jer, der står nu og er klar til at cykle afsted på en af jeres livs oplevelser, I har jo hver især lagt mange 100.000 timer i det her arbejde. I har ikke bare trænet flere tusind kilometer, I har også brugt oceaner af timer på at samle penge ind, lave events, der gør, at I kan komme ud, når I kommer hjem fra Paris, med et rekordbeløb til Børnecancerfonden. Og det er der rigtig mange familier i Danmark, der er glade for. Vi skal huske på, hvorfor det er, at I tager turen. Det er fordi, at Rynkeby siden 2002 har gjort en enorm forskel i forhold til Børnecancerfonden. I øjeblikket så er der jo 4 ud af 5 børn, som bliver helbredt af dem, der rammes af kræft hvert år. Og jeres indsats, det skal jo være med til, at vi sikrer, at vi også hjælper den sidste femtedel med, at de også i fremtiden bliver helbredt for kræft. Og det er der jo ingen tvivl om, at det store beløb, som Team Rynkeby hvert år samler ind, det er med til at gøre en forskel. I skal huske på jeres tur, at det ikke kun jer, der træder i pedalerne, der har gjort en enorm forskel. Det er også det serviceteam, der mødtes efter sidste års tur, trak i arbejdstøjet, men så sandelig også alle dem, der har været ude og hente mad til jer, der hver dag, når I har cyklet de obligatoriske 50 km, står klar og tager godt imod jer, smører jeres cykelkæder,
sørge for, at I får lidt i maven, og også masserer jeres ben om aftenen. Så serviceteamet, det kan ikke få nok ros. Når I nu kommer til Ardennerne, så skal I huske på, at noget af det, der gør Rynkeby stærkt, det er jo, at det er et motionscykelløb. Det er et holdløb. Og det med at få en hånd af sin sidemakker, det er uvurderligt. Og de gode ryttere holder jeg nu ikke tilbage, og dem, der slider lidt mere i pedalerne, holder jeg heller ikke tilbage med at bede om en hånd, fordi at kæden er ikke stærkere end det svageste led, og vi skulle gerne have alle sammen sikkert og trygt til Paris. Når I kommer mål om aftenen, så lov mig én ting, og jeg havde bestemt mig, at jeg ikke ville bande her, så det gør jeg ikke, men syng for Søren. Det er noget af det, der har gjort det gamle Team Bramming og det nuværende Team Vestjylland stærkt. Det er vi i det hold, der synger allermest. Vi er det hold, der har den bedste stemning, og det kan man jo også se, når man kommer her på torvet. Vi hilser på hinanden, vi giver hinanden krammer, og vi husker hinanden for livet. Så nyd bagspækken, husk og syng. Og så er der et godt råd, jeg har lovet at give videre for flere ryttere. Det er, I har jo en utrolig dygtig holdkaptajn, som I skal huske at klappe på skulderen, huske at takke for det store arbejde, som han har lagt i Rynkeby. Men en ting, I også skal huske, det er, at I skal huske at bede ham om at drikke vand. Fordi ellers kan I miste jeres holdkaptajn på turen. I får en rigtig varm tur på vej derned af, og det er vigtigt at holde de pauser, der skal til, så vi får alle sikkert til Paris. Jeg glæder mig også til, når I kommer hjem og har passeret Mouet du Huy og hører, er der nogen, der har taget den mere end én gang? Jeg tror, rekorden det er 6 gange. Og er der nogen, der siger, at det var hårdt første gang, så tag den en tur til, fordi at, det gør ikke mere ondt end mange af de børn, vi kæmper for. De har det i dagligdagen. Og derfor er det også de børn, der skal skyde jer afsted, og de er instrueret i, hvordan de tæller ned. Men inden de skal det, når vi nu står midt her i Esbjerg, så er der jo ingen tvivl om, at for Esbjerg by, for Esbjerg kommune, så er det jo fantastisk, at vi i dag er rammen om en så flot begivenhed, at vi kan sende et Team Rynkeby-hold afsted til Paris. Det er erhvervsliv, når det er bedst. Det er foreningsliv, når det er bedst. Og det er indsamling, når det er bedst. I forenighed og i forhold til Esbjerg Kommunes image, såvel rask må det gå, som energimetropol, så lever I til fulde op til det, og I er med til faktisk at give byen og kommunen lidt glans her i sommeren. Men nu er det børnenes tur, og de vil tælle jer ned fra 3, 2, 1, og så giver I den gas til Paris, og I ønskes en rigtig, rigtig god tur.